Velkommen til dette webinar om personalisering. Jeg hedder Karoline, og jeg er konsulent hos Knowit, som er et af Nordens førende digitale konsulenthuse med kontorer i hele Skandinavien og selvfølgelig med stort aftryk i Danmark. Vi hjælper private og offentlige organisationer med at omsætte strategi, teknologi og design til løsninger, der skaber målbar forretningsværdi. I dag skal vi se nærmere på, hvad personalisering er, og hvilken værdi det kan skabe, og hvordan man kan komme godt i gang på en struktureret måde. Vi arbejder ud fra et strategisk, taktisk og operationelt perspektiv med fokus på at udvikle en flerårig plan, der understøtter en klar vision for personalisering. Og med mig i dag har jeg også Hjalte fra Umbraco. Velkommen. Tak. Mit navn er som sagt Hjalte. Jeg kommer fra Umbraco. Ganske kort om Umbraco. Vi er et dansk-baseret content management system. Vi har mere end 20 år på banen og mere end 1 million installeringer af vores CMS over hele verden. Og sidste år der lancerede vi det her tool Umbraco Engage, som er vores svar på en løsning til at kunne lave segmentering og personalisering direkte i det CMS, som mange af jer nok allerede bruger. Sigtet med Umbraco Engage er, ligesom med vores CMS, at gøre noget af det, der kan være kompliceret, gøre det simpelt og tilgængeligt for mange flere mennesker. Og man kan sige, at det her med at arbejde med segmentering og personalisering, det kan være en stor mundfuld at komme i gang med. Derfor er jeg også rigtig glad for at kunne stå her i dag sammen med Knowit, som er vores platinpartner i Danmark. Fordi det er bare rigtig vigtigt, at man har en god og kompetent partner med på rejsen, og der er Knowit i hvert fald en af de rigtig gode i Danmark. Super. Vi befinder os i en tid, hvor kundernes forventning til relevans og timing er højere end nogensinde. McKinsey har dokumenteret, at 71% af forbrugerne forventer personaliserede interaktioner, og 76% bliver frustreret, når det ikke sker. Dette gælder både B2C og B2B, der fremover at levere målrettet værdiskabende resultater, som derved også opnår bedre dokumenterede oplevelser. Hos Knowit der arbejder vi med personalisering ud fra en kombination af metode, teori og praktisk erfaring. Altid med forretningsmålene som omdrejningspunkt. Vi ser på helheden, som er strategi og kultur, teknologi og værktøjer, data og indsigt og governance og organisationen. Denne helhedsorienterede og holistiske tilgang er fundamentet for at skabe personalisering, der både kan skaleres og levere vedvarende værdi for virksomheden. Til dette formål der har vi udviklet vores eget Knowit Personalization Maturity Framework, som bliver udgangspunktet for dagens webinar. Det er udviklet på baggrund af erfaring fra vores kunder og indsigt i det marked, vi arbejder i. Frameworket fungerer som en trinvis model til at vurdere det nuværende niveau og tilrettelægge rejsen for jeres virksomheder mod et højere modenhed. Vi kommer også ind på vigtigheden af kontinuerlig optimering og test. Personalisering er ikke en engangsindsats, men et område, der konstant skal udvikles gennem KRO og AB-split-test. Det handler ikke kun om at forbedre konverteringer, men også om at opnå en dybere indsigt i kundernes adfærd. Denne indsigt gør det muligt at segmentere endnu mere præcis og skræddersy oplevelser på et detaljeret niveau, med en direkte kobling til både konverteringsløft, men også en øget kundeloyalitet. Målet med webinaret i dag er, at I som deltagere får en klar forståelse for, hvordan I kan tage det første skridt mod mere målrettet og værdiskabende personalisering. Vi introducerer jer til frameworket, som kan inspirere jer til at sætte retning for jeres egen rejse. Undervejs viser vi konkrete eksempler, typiske barrierer og ikke mindst, hvordan man kan måle effekten af indsatsen. I vil ikke selv kunne placere jer i Maturity Frameworket ud fra webinaret i dag, men I vil få indsigter og værktøjer, der kan pege på, hvorfor en mere dybdegående vurdering kan være et naturligt næste skridt for jer. Vi slutter af med at invitere jer til at overveje, om personalisering er et relevant for jer og jeres organisation. Og hvis det er, så kan vi sammen tage en dialog om, hvordan en workshop kan hjælpe jer med at komme i gang eller godt videre inden for personalisering. Som en ekstra bonus, så får I også mulighed for at opleve vores platinpartner Umbraco, hvor Hjalte, som I mødte før, vil give en demo af deres Engage-platform. Engage er udviklet til at understøtte personalisering i praksis med funktioner som realtidssegmentering, personaliseret indholdsstyring på tværs af kanaler og indsigter baseret på brugerens adfærd. Det er værktøjer, der kan gøre jeres personaliseringsrejse både hurtigere og mere effektiv for jeres virksomhed. Lad os starte med at skabe en fælles forståelse for, hvad personalisering egentlig er, før vi går videre til at udforske den forretningsværdi, det kan skabe. For at kunne tale om, hvordan man arbejder strategisk med personalisering, skal vi først have en fælles forståelse for, hvad det dækker over, uden at gentage pointerne fra introduktionen. Kort sagt, så handler personalisering om at tilpasse oplevelser, budskaber og interaktioner til den enkelte bruger eller kunde, baseret på data og indsigt.
Det kan spænde fra en simpel løsning, som at vise forskellige indhold afhængig af brugerens lokation eller navn, til de helt avancerede AI-drevne tilgange, der forudser behov og leverer målrettet indhold i realtid på tværs af kanaler. Ifølge BCG er personlige tilbud i gennemsnit 3 gange mere effektivt end generelle kampagner. McKinsey viser, at virksomheder, der mestrer personalisering, typisk opnår 10-15% stigning i deres omsætning. I nogle brancher op mod 25%. Disse tal viser tydeligt, at personalisering ikke kun er forbedring af brugeroplevelsen, men også en direkte driver for forretningen. I BTC kan det være alt fra personlige produktanbefalinger i en webshop til skræddersyede loyalitetsprogrammer. I B2B kan det typisk være accountbaserede kampagner, hvor indhold og tilbud er tilpasset en bestemt virksomheds behov og situation. Vi kan med andre ord betragte personalisering som en skalerbar disciplin, der udvikler sig i takt med, at vi får bedre data, mere avancerede teknologier, dybere indsigt i forbrugerens adfærd. Jo bedre vi kan forstå og forudse behov, jo mere relevant bliver oplevelsen for kunderne, og jo større bliver den forretningsmæssige effekt og værdi også for virksomhederne. Herfra går vi videre til at se på den forretningsværdi, som personalisering kan skabe, og hvorfor det kan betale sig at arbejde strategisk og struktureret med det. Med en fælles forståelse af, hvad personalisering er, kan vi nu se på, hvorfor det giver mening at arbejde med det både fra et kommercielt perspektiv og for organisationerne uden direkte salg. Personalisering er en af de mest veldokumenterede discipliner, når det kommer til at skabe målbar effekt. McKinsey viser, at B2C-virksomheder og B2B-aktører og organisationer, der excellerer i personalisering, i gennemsnit genererer 40% mere omsætning fra disse aktiviteter end deres konkurrenter. Det handler dog ikke kun om omsætning. For medlemsorganisationer, offentlige instanser, NGO'er kan værdien være at øge relevansen af kommunikation og engagement for flere medlemmer. Det kan også være at fastholde borgere eller igen medlemmer i et specielt program eller forbedre adgangen til vigtige ydelser. For kommercielle virksomheder kan det betyde højere konverteringsrate, større gennemsnitsordre og en øget kundeloyalitet. Deloitte dokumenterer, at 80% af forbrugerne foretrækker brands med personaliserede oplevelser, og at de i gennemsnit bruger 50% mere tid hos dem. Overført til både en kommerciel og organisatorisk kontekst betyder det øget sandsynlighed for, at kunderne køber mere, medlemmerne deltager mere aktivt, borgerne anvender tilbudene eller studerende, der engagerer sig med i et læringsforløb. Omvendt kan manglende relevans, f.eks. når en medlemsorganisation sender et generisk nyhedsbrev, en virksomhed viser irrelevante kampagner, eller en kommune kommunikerer uden at tage hensyn til borgerens behov, have store konsekvenser. BCG har vist, at 2 ud af 3 forbrugere har afbrudt relationen til et brand efter en negativ personlig oplevelse. I praksis så kan personaliseringsværdi måles på flere niveauer, og vi har valgt at dele dem op i 4 her. Det første det er øget handling, det vil sige flere køb, tilmeldinger eller deltagelse, altså højere engagement. Det andet det er styrket loyalitet, det vil sige det er relationer til kunderne eller medlemmerne eller borgerne, som der simpelthen holder længere. Nummer 3 er en bedre ressourceudnyttelse, og det er mere internt hos virksomheder og organisationer, som der derved har en højere effekt og mindre spild af det arbejde, de rent faktisk ligger i deres kunder. Den sidste og den fjerde, det er nye indsigter for virksomheder og organisationer. Det vil sige, det at se data, der afdækker nye muligheder og nye behov hos brugerne, så man også kan forudse, hvor det virksomheden skal hen og hvor de skal udvikle sig. Hos Knowit, der ser vi på hele rejsen. Fra første møde til genkøb, til et fortsat medlemskab eller et aktivt engagement. Værdien skabes på tværs af alle touchpoints og kræver løbende måling og optimering. Med udgangspunkt i det kan vi dykke ned i vores personaliserings maturity framework, som der er et værktøj, der ikke kun viser, hvor man står, men også hvor man kan bevæge sig fremad mod en højere modenhed. Vi har nu talt om, hvad personalisering er, og hvilken værdi det kan skabe. Spørgsmålet er nu, hvordan omsætter vi ambition til en konkret rejse? Og her kommer vores personaliserings maturity framework ind i billedet. Det er udviklet af os hos Knowit på baggrund af vores erfaringer med både private virksomheder, B2B-aktører, medlemsorganisationer og ikke mindst offentlige instanser. For jer som deltagere betyder det, at I får en klar metode til at vurdere jeres nuværende position og se vejen mod et højere modenhedsniveau med udgangspunkt i netop jeres mål, vision og næste skridt. Frameworket ser I her. Det består af 5 modenhedsniveauer. Der er level 1, som der er slet ikke er startet, til level 5, hvor man bliver ekspert. Hvert niveau vurderes ud fra 8 kategorier. Personaliseringstilgang, kanal og engagement, strategi og kultur, måling og impact, teknologi og værktøjer, teams og governance,
audience og dataindsigter samt optimering og test. Man befinder sig sjældent 100% på et niveau, og ofte ligger organisationer og virksomheder forskelligt i de enkelte kategorier. En tommelfingerregel er, at det laveste niveau i en kategori ofte er det, der definerer den samlede modenhedskategori. For eksempel kan man have mange kanaler aktiveret, men uden de rette interne ressourcer eller strategisk forankring vil de ikke kunne udnyttes fuldt ud. For at gøre gennemgangen mere konkret, så har vi valgt at tage udgangspunkt i en fiktiv virksomhed, som vi har valgt at kalde for Nordic Connect. Og Nordic Connect er en mellemstor aktør, som der både har B2C og B2B forretning, samt en medlemsafdeling. Det har vi gjort for, at alle ligesom kan se sig selv i det her. De har et stærkt brand, men deres personalisering er i dag begrænset og usammenhængende. Så vi bruger Nordic Connect som case, for at vi kan trække paralleller til mange af de muligheder, vi ser på både hos private virksomheder, medlemsorganisationer og offentlige instanser. Det gør det lettere for jer som deltagere at genkende mønstre og overføre indsigterne til jeres egen virkelighed. Og I vil se løbende i gennemgangen, hvordan Nordic Connect går fra at være level 1 til level 5 og bliver mere og mere modne. Level 1 er det laveste modenhedsniveau i vores framework. Nogle organisationer starter her, mens andre allerede befinder sig på et højere niveau. Men det er vigtigt at forstå, hvad der kendetegner udgangspunktet for at kunne se rejsen i sin helhed. På dette niveau er der reelt ingen personalisering. Kommunikationen er generisk og ens for alle, uanset hvem modtagerne er. Indholdet på tværs af kanaler, website, nyhedsbreve, sociale medier er standardiseret, og der bruges minimalt eller slet ingen data til at målrette budskabet. Der er ingen strategisk forankring i virksomheden af personalisering, det vil også sige, at der er ingen måling af effekt og ingen kultur for at teste eller optimere. For forretningen betyder det tabte mulighed for mersalg, manglende medlemsengagement og lavere kundeloyalitet. For eksempel kan en kampagne med mulighed for mersalg, manglende medlemsfornyelse eller mersalg i webshoppen miste fuldstændig effekten, fordi budskabet ikke er målrettet. Kunderne får den samme oplevelse som alle andre, uanset deres behov, adfærd eller relation til virksomheden, hvilket resulterer i lavere engagement og højere risiko for, at de vælger konkurrenterne med mere relevante tilbud. Hos vores case Nordic Connect ser vi dette tydeligt. De sender et samlet nyhedsbrev, som vi kan se til venstre, til hele deres database uden segmentering, hvilken afspejler en umoden tilgang til kanaler og engagement, samt det vi kalder for audience og dataindsigter. På websitet, som I kan se til højre, der møder alle det samme indhold og de samme kampagner, uanset segment, hvilken viser en lav personaliseringstilgang. Der er ingen dedikerede ressourcer internt i organisationen til at drive personalisering, og teknologien bruges kun til basispublicering. Samlet set bliver det fulde potentiale af kanalerne ikke udnyttet, og værdien for brugerne er derfor lav. Når organisationerne bevæger sig mod level 2, så sker der et skift fra helt generisk kommunikation til at bruge simple regler til at variere indhold. Det giver typisk mærkbare forbedringer i relevans, engagement og oplevet værdi for kunden og åbner døre for de første målbare gevinster. Level 2 er ofte et naturligt springbræt fra helt generisk kommunikation til de første skridt mod relevant indhold. Og for mange organisationer er det det første niveau, hvor man begynder at kunne se et mærkbart løft i kundeoplevelsen og dermed også resultaterne. Organisationen bygger videre på udgangspunktet fra level 1 og begynder at eksperimentere med simple, regelbaserede tiltag. Variationer baseret på geografi, sprog eller medlemsstatus er ofte brugt her. Kommunikationen er stadig relativt ensartet, men der er begyndende forståelse af, at forskellige segmenter har forskellige behov. Dataindsamling er begrænset til helt enkelte nøgleparametre, som typisk vil være first party data, som købs- eller medlemsdata fra egne systemer. Det kan f.eks. bruges til at målrette produktanbefalinger samt enkelte cookies-baserede signaler. Teknologien understøtter kun basal segmentering her. For Nordic Connect betyder det, at nyhedsbreve nu segmenteres efter region og produktkategori. På websitet der kan indhold variere en smule afhængig af brugerens lokation eller om de er logget ind som medlem. Der er dog stadig ikke en sammenhængende oplevelse mellem kanalerne på tværs. Eksempelvis kan en bruger få et personaliseret nyhedsbrev, men derefter lande på et meget generisk website uden segmenteringer. Dette skaber en uensartet kundeoplevelse og kan begrænse loyaliteten og resultere i tabt konverteringsmuligheder. Der er heller ikke en tydelig strategi for, hvordan personalisering kan udvikles internt i organisationen, og målingerne sker for dermed lidt mere ad hoc og uden helt klare KPI'er. Disse små skridt gør, at oplevelsen en smule mere relevant og kan være med til at øge engagement og konvertering inden for de udvalgte segmenter.
Level 3 er et afgørende skridt for, hvor organisationerne går fra basal segmentering til en mere datadrevet sammenhængende personalisering på tværs af kanaler. Det her data for alvor begynder at arbejde for jer, og oplevelsen for brugere bliver mere markant og relevant. Organisationen anvender nu et bredere sæt af first-party data, eksempelvis adfærdsdata fra website, app, købshistorik og medlemsinteraktioner. Ofte bliver dette suppleret med et samtykkebaseret tredjepartsdata, og denne data bruges til at skabe målrettede budskaber, som hænger sammen og forstærker hinanden på tværs af kanalerne. For Nordic Connect betyder det, at en bruger, der har vist interesse for et specifikt produkt eller emne på websitet, nu mødes med relateret indhold i nyhedsbreve, sociale medier og på forsiden af websitet ved næste besøg. Teknologien er integreret på tværs af de platforme, så dataen flyder frit mellem systemerne, og indsatserne måles systematisk med klare KPI'er i organisationen. Eksempler på KPI'er kan være øget åbningsrate i en e-mailkampagne, højere klikfrekvens på personaliserede banner eller stigning i gennemsnitlig ordrebeløb. Strategisk er personalisering nu forankret i organisationens overordnede mål med dedikerede ressourcer til både eksekvering og løbende optimering. Resultatet er en mere ensartet og relevant oplevelse, der kan løfte konverteringsrater, forlænge kundernes eller medlemmernes levetid og styrke brandloyaliteten. Level 4 er der, hvor personalisering bliver dynamisk og kontekstuelt tilpasset. Baseret ikke kun på historisk data, men også på realtidsinformation og aktuelle præferencer. Organisationen har her et fuldt integreret teknologilandskab, hvor data ikke blot flyder frit, men bruges proaktivt til at reagere på kundernes handling i øjeblikket. Personaliseringsmotorer kan ændre indhold, tilbud og budskaber live, som der er baseret på brugerens adfærd fra den ene session til den anden. For Nordic Connect-casen betyder det, at hvis en bruger for eksempel opgiver en indkøbskur, kan organisationen i realtid udløse en e-mail med et særligt incitament eller ændre forsiden, hvis brugeren vender tilbage samme dag. Strategien er nu fuldt forankret i hele organisationen med en governance-struktur, der sikrer kvalitet, compliance og en klar rollefordeling. Audience- og dataindsigter bruges til at finjustere segmenter i realtid, mens målinger og impact sker via avancerede dashboards, der rapporterer på både kortsigtede konverteringer og langsigtet customer lifetime value. Et konkret eksempel kunne være et realtidsjustering af produktanbefalinger, som der øger konverteringsraten med op mod 15% eller kan reducere churn med op mod 10% over en kampagneperiode. AI-baseret anbefalingsmotor kan også spille en vigtig rolle her for at skabe yderligere relevans. Resultatet er en stærk personaliseret oplevelse, der opleves naturligt og værdiskabende for brugeren, hvilket ofte giver store gevinster i forhold til konvertering, engagement og loyalitet. Level 5 er det højeste modenhedsniveau, hvor personalisering er fuldt integreret som en strategisk kernekompetence i hele organisationen. Her leveres hyperpersonaliserede en-til-en oplevelser på tværs af et stort antal aktive kanaler. Lige fra marketing til salg til kundeservice og produktudvikling. Med fuld sammenhæng i realtid. Teknologien, data og kultur arbejder sammen i en kontinuerlig feedback loop, hvor indsigter fra én interaktion bruges til at optimere det næste øjeblikkeligt. Alle 8 kategorier fra vores framework kulminerer her. Fra avanceret teknologi og teams til governance, til strategi, kultur, audience, dataindsigter og måling og impact. Alt arbejder i fuld synergi for at levere mest mulig værdi til både brugerne, men dermed også organisationen. Hos Nordic Connect betyder det, at hver kunde eller medlem får en unik oplevelse, der føles skræddersyet. Lige fra personaliserede produktanbefalinger og indhold til proaktive beskeder baseret på forudsigelser om behov. AI og machine learning er dybt integreret, og ikke kun til anbefalinger, men også til prædiktiv analyse, der kan forudse kundeadfærd og automatisere næstbedste handling. Governance og compliance er fuldt på plads, og organisationen arbejder med avancerede målemetoder for at dokumentere både kortsigtet og langsigtet forretningsimpact. Teams og governance er nu så modne, at de arbejder på tværs af forretningsenheder og markeder med en fælles proces og fælles mål. Strategi og kultur er dybt forankret i ledelsen og hele organisationen inden for personalisering. Et afgørende element på dette niveau er en kontinuerlig, struktureret test- og optimaliseringspraksis, det som vi kalder for CRO eller CRO, hvor AB-test og eksperimenter kører på tværs af kanaler og segmenter.
Disse tests giver ikke blot en løbende forbedring til brugeroplevelsen og konverteringsrate, men også en dybere indsigt i kundeadfærd, der kan bruges til at forfine segmenter og budskaber i realtid. Denne form for personalisering skaber ofte markante resultater, f.eks. en stigning i Customer Lifetime Value på op mod 20% over 12 måneder, samt en reduktion i churn på 15% eller en vækst i brand advocacy, som konkurrenter har svært ved at matche. Som vi nu har set, giver hvert niveau i frameworket nye muligheder, og det handler ikke om at springe direkte til level 5, men om at tage det rigtige skridt for jeres organisation. En personalisering skaber maksimal værdi for både jer og brugerne. Og her kan I tænke på jeres egne ambitioner og udfordringer. Hvordan kan I bruge de indsigter, vi har gennemgået i dag, til at tage det næste skridt i jeres personaliseringsrejse? Husk, at selv level 5 ikke er en endestation, men en kontinuerlig proces med løbende udvikling, innovation og test. Inden vi runder af med værktøj og demo, så vil jeg gerne tage et ekstra perspektiv med, nemlig den kontinuerlige optimering og test, som jeg nævnte før, og som der også er en del af vores framework. Det er ikke personalisering i klassisk forstand, men det er et stærkt supplement, som der maksimerer værdien af alle de indsatser, I laver på tværs af alle jeres digitale kanaler. Ved at teste og optimere systematisk, kan I sikre, at jeres personalisering ikke bare bliver implementeret, men også konstant forbedres og tilpasses brugernes adfærd og behov. Et godt testframework kan illustreres som en kontinuerlig cyklus i 5 trin. Vi har analyse, hypotese, design, test og implementering. I analyse der ser vi på data og identificerer områder med et potentiale. For eksempel lav konverteringsrate på et bestemt side eller en lav engagementsrate i en e-mailfrekvens. Derefter går vi videre til hypotese. Her der formulerer vi en kvalificeret idé, som kan bruges til at forbedre nogle af de tal, vi har set op i analysen. Eksempel her kunne være, hvis vi personaliserer produktanbefalingerne på forsiden ud fra brugernes tidligere adfærd, så kan engagementet stige med op mod 15%. Når vi har lavet forskellige hypoteser, så udvælger vi derfra, hvilken nogle der vi skal teste. Og så ryger vi videre til design. Her der arbejder vi med den konkrete løsning eller variant, der skal teste det, vi har fundet op i hypoteserne. Det kan være nye indholdselementer, eller vi ændrer en layout eller personaliserede budskaber. Her der er der kæmpe stor forskel for, om en knap eller en CTA er gul eller grøn, som vi kan se i data hos brugere på tværs af de virksomheder, vi arbejder med. Derfra, når vi har designet vores hypoteser, så går vi til test, og der afvikler det, som der hedder en AB-split-test eller en multivariant-test, for at måle, hvilke versioner, der performer bedst. Når vi har testet det af, så kommer vi til implementering, og det her, hvor at den bedste løsning, eller det vi kalder for vinderen, af alle de relevante kanaler og resultater bruges som input til næste analysefase. Denne cyklus sikrer, at vi ikke bare laver ændringer ud fra mavefornemmelser, men at vi dokumenterer effekten og hele tiden lærer mere om vores brugere. For Nordic Connect betyder det for eksempel, at de løbende kan optimere alt fra medlemsrekruttering til mere salg i deres e-commerce. Samtidig med, at de får en dybere forståelse af, hvad det er, der driver engagement for deres brugere. Afslutningsvis er pointen, at denne type struktureret testarbejde skal skabe en datadrevet grundlag, der understøtter hele personaliseringsstrategien. Det giver ikke blot bedre resultater her og nu, men også en løbende læringsproces, der kan bruges til at forfine segmenter, målretninger og indhold på tværs af alle de kanaler, I har. Og som vi ser om lidt, kan værktøjer som Umbraco Engage understøtte dette tilgang og gøre det lettere at teste, optimere og skalere personalisering på tværs af platformen. Inden vi slipper jer helt i dag, vil vi gerne samle op på de vigtigste pointer fra vores webinar. Vi har været hele vejen rundt for at forstå, hvad personalisering er, og hvilken værdi det kan skabe, og hvordan vores framework kan bruges til at forstå, hvor man står og hvor man bevæger sig hen. Det næste naturlige skridt, hvis I gerne vil begynde at arbejde med strategisk personalisering, det er, at vi tilbyder en personaliseringsworkshop. Det vigtigste for den workshop, det er, at vi kortlægger, hvor er I nu i forhold til vores maturity framework. Og som nævnt tidligere, der kan I være både på level 1, 2, 3, 4, 5 i de forskellige kategorier, men det ofte er den laveste kategori, der definerer, hvor I er hen som organisation nu. Derfra vil vi hjælpe jer med at finde en vision for, hvor vi er hen. Vil I være på level 4 eller 5? Og så finder vi ud af, hvordan vi hjælper jer med at komme dertil hurtigst muligt og bedst muligt. Det skal siges, at vi har mange organisationer, som der i dag er i level 1 og gerne vil være mod level 5. Vi har været på en løbende rejse med dem, og det har taget op mod 5 til 6 år. Så det er ikke en løsning, vi finder på en eftermiddag, men det er et godt første skridt for at finde ud af, hvordan vi når derhen.
Og for at gøre det endnu mere håndgribeligt, så får I nu en mulighed for at se, hvordan et værktøj som Umbraco Engage kan understøtte rejsen fra analyse til eksekvering, inklusiv de test- og optimeringsprocesser, som vi netop har talt om. Jamen, efter alt det her snak om strategi og eksekvering, så er vi jo kommet til at kigge lidt nærmere på, hvad det i virkeligheden er, at Umbraco Engage kan gøre jer i stand til, når I sidder og arbejder med personalisering og segmentering og AB-testing for den sags skyld direkte i Umbraco. Og hvis vi skal prøve at starte med at kigge på slutresultatet, så det, at I ser på skærmen her, det er forsiden for Nordic Connect, din digitale partner. Og I kan se, hvis vi scroller ned på siden, så er der nogle forskellige indholdselementer. Der er noget nyhedsbrevstilmelding, noget omkring nogle konkrete unique selling points for Nordic Connect og nogle inspirationsartikler. Og det, som personalisering handler om i sidste ende, er jo at gøre jer i stand til at kunne gå fra den her relativt generiske landingsside til noget, som er specifikt tilpasset for eksempel jeres medlemmer. Således at i stedet for at have det generiske banner, så siger den nu Nordic Connect, din medlemsorganisation. I stedet for at prøve at pushe jeres allerede eksisterende medlemmer til at blive medlemmer, så handler det om at se din medlemsfordel og se, hvad du rent faktisk får ud af dit medlemskab. Og det kunne i virkeligheden også godt være, at de inspirationsartikler, at I gerne vil vise, at de er forskellige fra dem, I drømmer om bliver jeres medlemmer, til dem, der allerede er jeres medlemmer. Og hvordan ser det her så ud i praksis, når vi logger ind i Umbraco? Det, I ser på skærmen her, det er selve det, som vi kalder Umbraco Backoffice. Altså den brugergrænseflade, som nogle af jer bruger dag ud og dag ind til at redigere jeres indhold i Umbraco. For de af jer, der ikke kender Umbraco, vil jeg lige ganske kort gennemgå, hvad Backoffice er bygget op af. Heroppe i toppen kan I se hovedmenuen, hvor I kan se de forskellige menupunkter og hvordan I kan bruge dem i jeres indholdskreering. På venstre side her ser I den her træstruktur, hvor I kan se hierarkisk, hvordan de forskellige sider, som Nordic Connect har på deres website, hvordan de har relationer til hinanden, og hvordan de i virkeligheden virker. Og her i midten, altså der, hvor I ser den her selve editoren, hvor I med de her blokkomponenter kan bygge jeres indhold direkte i Backoffice. For de af jer, som kender Umbraco, så vil I lægge mærke til, at det, der måske er forskelligt fra jeres Umbraco-installation til det, I ser her, er selvfølgelig det her Engage-menupunkt, der ligger oppe i toppen. Og det er selvfølgelig herinde, at Umbraco Engage bor. Og for ligesom at kigge på de forskellige niveauer af personalisering og segmentering, så lad os starte med at prøve at kigge på profilering. For i virkeligheden at sige lidt om, hvad det er for noget data, at man får at arbejde med, når man installerer Umbraco Engage på sit Umbraco-site. Det er vigtigt for mig at sige, at noget af det, der får Umbraco til at adskille sig fra de mange andre tools, der er derude, det er jo, at udover man har selve redigeringen direkte i sit Umbraco CMS, så er det også jeres data. Altså det er ikke noget data, I deler med os, det er ikke noget data, I deler med Knowit. Det bor i jeres Umbraco-database. I vælger, hvor i verden at det skal bo, og kan bruge det i virkeligheden til alt, hvad I drømmer om. Og når vi kigger på, hvad er det så for noget data, at I samler op, når I har Umbraco Engage installeret, så er det jo relevant at starte med at kigge på profilerne, fordi det er helt ned på individniveau. Hvad er det for nogle handlinger, at en konkret besøgende på jeres website tager, og hvilken information giver det om dem og deres adfærd på sitet. Så I kan se, hvor mange profiler er der i sådan helhed på jeres site, og hvor mange nye profiler har I fået i løbet af de sidste 30 dage. Og når vi så scroller ned, kan I se de individuelle profiler, og for eksempel, hvor mange konverteringsmål de har nået. Og hvis vi starter med at pille en af de her profiler ud, scroller vi lidt op. Fordi det vi i virkeligheden kan se herinde, det er, at det her er altså en profil, altså en besøgende på sitet, som er kommet. De er blevet eksponeret for 2 kampagner. De er faktisk både blevet eksponeret for en B2B-kampagne på LinkedIn, og så noget social trafik B2C på Facebook. Vi kan også se, at de har faktisk allerede nået et konverteringsmål. De er blevet et nyt medlem,
Så vi har allerede en masse data omkring den her konkrete profil. Vi kan se, at de har indsendt en formular på sitet, og har altså allerede givet noget data til os, som vi kan bruge til at arbejde videre med den her konkrete person. Og hvis vi så scroller lidt ned, så giver Umbraco Engage også mulighed for, at man kan definere personaer. Personaer er Umbraco Engage måde at sige på, hvad for nogle indholdsgrupper har I på jeres website, og hvordan er det indhold skrevet til de forskellige målgrupper, I prøver at ramme med jeres site. I det her tilfælde har den her person hos Nordic Connect konsumeret så meget content, at Umbraco Engage har genkendt dem her som en digitalt orienteret beslutningstager i det her B2B-segment. Så det er det, vi kan se ved, at det er ligesom den aktive persona, og det betyder, at de så yderligere er placeret i et segment. Det kommer vi mere til om et ganske kort øjeblik. Fordi inden vi kommer dertil, skal vi lige dykke lidt ned i selve den her aktivitetstracker. For det, den gør jeg i stand til. Det er i virkeligheden at kunne se, jamen, hvad er det for en konkret aktivitet. I kan se helt ned på sideniveau. Hvad er det for en side, at den enkelte person har set. Og I kan også se for eksempel, jamen, hvor er det, at målet er blevet nået. Hvor er det, at konverteringen er sket på jeres site. Så altså helt ned på individniveau giver det jer mulighed for at kunne se, hvad er det for en adfærd, at de enkelte brugere har, og hvordan bevæger de sig rundt på jeres site. Det næste skridt i personaliseringsrejsen, det er at tage de her konkrete individer og komme dem i nogle større grupper. Man kunne kalde det segmenter, og det gør vi også i Umbraco Engage. Og for at kigge lidt på, jamen, hvordan er det så i virkeligheden, at et segment er bygget op i Umbraco Engage, går vi ind under personalisering og segments. Og herinde har vi byggeværktøjet til segmenter. Og i Umbraco Engage er der to forskellige slags segmenter. Der er de midlertidige segmenter, og så er der jeres kernesegmenter. Kernesegmenter, det vil være ting såsom jeres aktive medlemmer. Det kan også være sådan noget som B2B-brugere på desktop, altså hvor vi kigger på, jamen, hvad er det for en type device, at brugeren besøger jeres website fra. Hvad tid på dagen er det? Men det kan i virkeligheden også være ting, der ekskluderer, for eksempel at sige, jamen det er nogle folk, der har konsumeret så meget content, at vi identificerer dem som engagerede medlemmer, men vi kan se, at de aldrig nogensinde er kommet som trafik fra jeres nyhedsbrev, så derfor kan det være, at der er nogle andre ting, at de gerne vil gøre der. Hvis vi prøver at kigge ind i, jamen lad os sige, at vi vil gerne oprette et nyt segment til en kampagne, vi kører. Så vi klikker på plus her, og kommer så ind i det her segment byggeværktøj, hvor vi har de forskellige parametre, som I kan bruge til at bygge jeres segmenter. Og det kan som sagt være ting som persona, der kigger på selve indholdsrejsen og adfærden på sitet, men det kan også være mere sådan lavpraktiske ting, såsom hvor i verden besøger de jer fra, hvad tid på dagen er de logget ind på jeres site, er de registreret på jeres site, eller i det her tilfælde kommer de fra en specifik kampagne. Når vi så kommer ind på det her med at vælge kampagne, så får vi alle de her forskellige UTM-parametre at vælge fra. Og i det her tilfælde, der vælger vi UTM-kampagne og siger, at den skal matche præcist den værdi, vi sætter ind her, som er ROI, digitalisering, B2B, som er den kampagne, vi kører lige nu. Så gemmer vi vores parametre, og vi kan så i virkeligheden gruppere andre ting ind og sige, at vi vil gerne have, at den også skal inkludere en persona eller en device type, men for nu holder vi den bare ved det her. Og så skriver vi ROI kampagne, ROI kampagne efterår 2025. Vi skriver en beskrivelse, så vi siger segmentet til vores LinkedIn-kampagne i efteråret 2025. Vælger, at det skal være et midlertidigt segment, fordi det er vores kampagne, og så kan vi sætte en slutdato for det her segment. Så vi siger for eksempel, om dem vil vi gerne have sluttet den 31. oktober, for så har vi andre kampagner, vi gerne vil køre. Klikker på Add Segment, og simpelt som det, så har I nu defineret et segment i Umbraco Engage. Så hver eneste gang, at nogen kommer med en UTM-parameter, der matcher den her ROI, digitalisering, B2B,
indtil den 31. oktober, jamen så vil de falde i det her segment og kan modtage personalisering, der er målrettet det her segment. Og det næste skridt i det her med at personalisere indhold, det er jo så at tage det her konkrete segment og med dit indhold gøre det konkret til segmentet. Og måden vi gør det på er selvfølgelig meget lig sådan som man normalt redigerer indhold i Umbraco, nemlig i den her indholdssektion, hvor vi kunne tage noget så simpelt som forsiden og sige, at vi vil faktisk gerne have en personaliseret forside, der passer til dem, der kommer fra den her kampagne, sådan så vi får mest muligt ud af den kampagne, vi kører. Vi går ind under personalisering og kan faktisk se, at der er allerede 2 personaliserede varianter, altså den her til aktive medlemmer, vi så før, og et nyhedsbrev push til engagerede medlemmer. Men vi går ind og tilføjer en ny personaliseret variant. Og her vælger vi så vores ROI-kampagne, og så skriver vi ROI efterår 2025. Vi skriver ikke noget i beskrivelsen. Det kan man gøre for at gøre arbejdet nemt for sine kollegaer. Og så får man i virkeligheden sådan en helt blank canvas, hvor man kan starte med at bygge sit indhold, så det passer præcis til den målgruppe, at man har defineret. I det her tilfælde så tager vi og kopierer indholdet fra den version, vi allerede har, og sætter det ind her på forsiden. Så kan vi begynde at modellere og sige, at det er i virkeligheden nogle specifikke ting, vi gerne vil ændre. Så eftersom det er en ROI-kampagne, så kunne det være, at vi gerne vil ændre teksten og i stedet for siger sikre ROI på dine digitale projekter. Det kunne også være, at vi i virkeligheden gerne vil have, at det her med virksomheder stod lidt klarere frem i brødteksten. Og det kunne også i virkeligheden være, at vi gerne ville vælge et andet billede. Så sige måske, vi vil hellere have det her, hvor vi kigger op på nogle højbygninger. Og det kunne også godt være, at vi i stedet for at have den her bliv medlem i dag knap, i stedet for skulle have en knap, der hed beregn ROI på dit projekt. Så vi i virkeligheden går ind og siger, det virkede ikke lige. Det kunne også godt være, at vi i stedet for den her bliv medlem-knap gerne vil have en knap, der sagde noget med beregn ROI på dit projekt. Så det går vi ind og siger vel, klikker på indsæt, og nu kan vi så se, på venstre side har vi den version, som alle ser, hvis de ikke er en del af det her segment, og på højre side har vi den version, som dem, der er en del af det her segment, ser. Vi kan klikke gem og udgive, og så er det her segment sådan set oppe og i luften. Så når brugere kommer ind på jeres site nu, så vil de i stedet for at se den standardversion, vil de se den version, der er tilpasset den konkrete kampagne, hvis de vel at mærke kommer fra den konkrete kampagne. Så man kan sige, det er ligesom sådan personaliseringsrejsen fra start til slut. Vi starter med at kigge på den individuelle data, som Umbraco Engage samler op omkring for eksempel konverteringer, brugeradfærd på sitet, hvilke konverteringsmål de har nået, tager det at definere nogle lidt større grupper i segmenter, og til sidst bruger vi så segmenterne til at skabe indhold, der er helt specifikt til den konkrete målgruppe, der segmenteres mod. Som en sidste krølle på halen, og noget man i virkeligheden også kan starte med, før at man overhovedet begynder at snakke om personalisering, eller noget man kan bruge til at bevise, at det giver mening at personalisere, er jo selvfølgelig AB-testing, som Karoline også var rigtig meget inde på. Og jeg vil vise, hvordan man kan bruge Umbraco Engage til at opsætte en AB-test. For Nordic Connect, i hvert fald i den her case, er den absolut vigtigste side på deres website, det er den her bliv medlemsside, som er der, hvor at langt de fleste konverteringer bliver drevet fra. Derfor giver det rigtig god mening, at det er den side, at vi starter med at køre en AB-test på, for at se, jamen, kan vi skrue på nogle ting for at sikre, at konverteringerne bliver endnu højere, der kommer endnu flere konverteringer. Måden, man arbejder med AB-testing på i Umbraco Engage, er i virkeligheden meget sammenligneligt med, hvordan man arbejder med personalisering. Men jeg går ind her i toppen i den her fane, der hedder AB-tests. Her kan I faktisk se, at der allerede har kørt en AB-test på den her side. Lad os bare ignorere det for nu og klikke på start en ny test.
Når vi kommer til det med at sætte en test op i Umbraco Engage, så er der nogle 3 konkrete steps, at man skal igennem. Det er dem, I ser på skærmen her. Det første, det er ligesom at definere titlen på testen. Det vi tester i dag, det er normal versus superkort formular. Vi beskriver helt konkret, hvad det er, vi tester i korte vendinger. Så kan vi beskrive vores hypotese. Det kunne være, jeg tror, en superkort formular konverterer bedre end den, vi har nu. Så sætter vi selve testen op, specificerer, jamen, hvad er det for en testtype, vi kører, på hvilken side, er det på alle sider, eller er det kun på den her side. Og så sætter vi de her forskellige varianter op, og det er i virkeligheden meget det samme som arbejde med personalisering. Så vi giver først den her super kort formular variant et navn, og så klikker vi på Edit. Og her er det i virkeligheden igen, på den venstre side har vi den standardversion, og på højre side har vi den her variant, vi tester. Så lad os bare gøre, som vi gjorde med personaliseringen, og kopiere content over. Og det kunne være, at vi nu siger vi, at det her det er jo et super kort formular. Det eneste, der i virkeligheden er i den her formular, det er et telefonnummer. Så det kan også være, at vi vil ændre den her overskrift til at sige, blive ringet op og blive medlem af Nordic Connect. Så kan det være, at vi vil udfylde dit telefonnummer og blive ringet op inden for 24 timer. Så vi varierer lidt på content, men varierer også på selve formularen. Så her der fjerner vi den her standard bliv medlem formular, og så har vi den her bliv medlem kort, som kun har det her ene felt. Klikker på Indsæt, og så er vi sådan set mere eller mindre klar. Men det kunne være, at vi gerne lige vil save en preview, så vi vil gerne rent faktisk se, hvordan ser den her formular så ud, hvordan ser det ud, når vi er klar til at gå live med det her. Så vi har den at blive ringet op og blive medlem af Nordic Connect, selve informationen, og så den her formular, som jo i det her tilfælde udelukkende består af et telefonnummer. Det ser godt ud. Vi er glade for, hvordan det ser ud, så vi klikker på Gem og udgive, som vi altid gør med Umbraco, og så går vi tilbage til AB-testen. Så nu har vi i virkeligheden sat de her 2 varianter op, og er klar til at teste. Det sidste, at man konfigurerer som en del af sin AB-test, det er, hvad er det så i virkeligheden for et konverteringsmål, I gerne vil påvirke. Det kunne være, i den her konkrete case, er der sat op til nyhedsbrevstilmeldinger og nyt medlem. Så i det her tilfælde, siden at det er den her bliv medlem-formular, at vi trigger på, så det er faktisk nyt medlem, vi gerne vil teste. Vi sætter op, hvor stor en del af publikum er det, så vi tester på. Og siden det her det er en ret vigtig konverteringskanal, så vil vi gerne teste det på hele publikummet. Det vil sige, at ca. 50% vil se kontrolvarianten, altså den originale, og 50% vil se den her super korte formular. Vi klikker på Next Step, hvor vi så skal specificere, jamen vil vi gerne køre den her test nu, eller vil vi gerne programsætte den til at blive kørt i fremtiden. Hvis man har et site, hvor man har ret meget trafik på, mere trafik end man har på det her demo-site, så vil Umbraco Engage også give en indikation af, hvor lang tid skal du køre den her test, før du får et resultat, der er statistisk signifikant, og du derfor rent faktisk kan bruge til at træffe en beslutning om, jamen giver det mere mening at have den her korte formular, eller er det i virkeligheden fint op med den formular, der er nu. Eftersom vi er glade for den her test, så klikker vi på Start Test nu. Så starter testen, den kører. Hver gang nogen besøger sitet, vil de opleve at blive en del af den her test, og vil blive vist content, og blive vist den her formular, som passer til den konkrete test use case. Så det er den ganske korte fortælling om Umbraco Engage, og hvilket værktøj Umbraco Engage er, hvad det kan gøre dig som marketingansvarlig i stand til at gøre direkte i din Umbraco-installation, uden at du behøver at sætte alt muligt op foran din frontend. Man kan sidde og pille ved nogle af de her ting og blive klogere og bruge noget af den data, som jo allerede findes på jeres website, til at skabe mere værdi for jeres medlemmer eller jeres kunder, og
få en mere sådan sofistikeret digital forretning. Inden vi afslutter helt, så vil jeg gerne sige tak for, at I har brugt tid sammen med os i dag. Vi håber, I har fået ny inspiration til, hvordan personalisering kan skabe værdi netop hos jeres organisation. Og ikke mindst en klar idé om, hvordan vores Maturity Framework kan være jeres kompas på rejsen. Husk, at det ikke handler om at nå et endemål, men om løbende udvikling og optimering. Hvis I er nysgerrige på, hvor I står i dag, og hvordan I kan tage det næste skridt på jeres personaliseringsrejse, så er I meget velkommen til at kontakte os, og så vil vi gerne køre en personaliseringsworkshop med jer. Her der gennemgår vi frameworket, som I har set i dag, og vi finder ud af, hvor I er placeret i dag, fordelt på de forskellige levels, hvor I gerne vil hen, og hvad jeres vision er for de næste par år. Og som en del af den her workshop, så giver vi også mulighed for, at I kan få 3 måneders gratis testlicens af Umbraco Engage, som mulighed for at kunne teste nogle af de ting af, I lærer på workshoppen i praksis direkte i jeres Umbraco-installation. Det er en af fordelene ved at samarbejde med en platinpartner som Knowit, når det kommer til jeres Umbraco-arbejde. Og med det siger vi tak for nu, og vi glæder os til at fortsætte dialog med jer.